For Uffe, han er ved at demonstrere. Now we need to connect it. En afgrening her. Der bliver snakket og røget nogle gudange geram og lugter kanelcigaretter her. Og det er så sådan, at jorden ser ud her i Malaysia. Vi har simpelthen stillet flatlineren på Tala Lærken her, som vi kan se Uffe demonstrere. Så kan man køre af på den måde. Det er jo egentlig meget innovativt. Håb det hele ikke drysser ned.